Her kan du se, hvor nemt det er at oprette en digital sales styling. Videoen viser, hvad vi skal bruge for, at vi kan forvandle din bolig. Har du besluttet dig for at sælge din bolig med en digital sales styling, er processen meget enkel. Tag kontakt til Envision Studio på 50 70 26 24, hvor vi tager en snak om, hvilke informationer vi skal bruge og dine tanker og idéer. Vi samarbejder med alle ejendomsmæglere i Danmark. Når du har valgt en mægler, sørger vi for i fællesskab med denne at få din bolig sat til salg på bedste vis. Vi guider din mægler i at bruge din digital sales styling optimalt. Både med hensyn til billeder til markedsføringen og virtual reality til fremvisning. Er din bolig sat til salg og har været på markedet et stykke tid, er det ekstra nemt for dig. Det eneste vi skal bruge er din adresse og din tilladelse til, at vi må bruge billeder og plantegning. Herfra tager vi os af resten. Vi kontakter din ejendomsmægler. Vi sender en plantegning, der viser vores tanker og idéer for din digitale sales styling. Men inden du går i gang, har vi brug for en lille snak. Dine tanker og idéer er vigtige for os, og vi beder dig derfor om at ringe på 50 70 26 24 eller udfylde kontaktformularen nedenfor. Vi har gjort processen enkel og hurtig. I de fleste tilfælde vælges fællesrum som køkkenalrum, badeværelse og stue. Det er vores erfaring, at disse rum er de mest afgørende i et boligsalg. En digital sales styling indeholder 10-12 billeder til markedsføring på boligsiden, mæglers hjemmeside og kampagner på sociale medier. Virtual reality til brug ved fremvisning på tablet eller smartphone. Prisen for en digital sales styling udregnes med 99 kroner per kvadratmeter. Det vil sige, at omfatter din digital sales styling 50 kvadratmeter, bliver prisen 4.950 kroner. Har du købt en digital sales styling, kan du med fordel tilkøbe vores Envisionet-projekt. Med dette tilkøb udarbejder vi et tilbud til køber for renoveringen og står for realiseringen og alt det praktiske med projektstyring og koordineringen af håndværkere fra start til slut. På denne måde har vi gjort det nemt for dig og køber at nå til enighed. Ved dette tilkøb kan du også øge din målgruppe betydeligt. Nu er din kommende køber måske blandt dem, der søger en indflytningsklar bolig. Tak fordi du så med. Husk, vi står altid til din rådighed.